råber man højt, når man er højt væk. Det brænder. Er Bika? Ja, dem der står nede i hullet, de hedder går langt her. Men der er nogen helt ude på stranden, du kan se. Der er jo folk helt derude. Ja. Jeg gider ikke gå derude. Nej, det gider jeg faktisk godt. Jeg har ikke været skoen fuldstændig om sig. Ja, jeg har ikke en god løsning. Nej, det synes jeg også, fordi jeg synes, det er så langt. Der er altså længere end du regner med. Det er så der. Fordi du skal vade det der sand der. Der er ikke engang sti dernede. Den der er jo sindssygt. Jeg ved ikke, hvor dybt den er. Den er dybt.